Hej, mit navn er Carsten Markholt, og jeg vil her i denne korte video prøve at vise, hvordan jeg har redigeret mit billede, The Red Arrows. Billedet, man ser på skærmen, er det færdigredigerede billede. Billedet blev taget på årets airshow, Roskilde Airshow her 2009. Som sagt er billedet her det færdige resultat. Lad os prøve at kigge på, hvordan originalbilledet så ud. Her ser man originalbilledet uredigeret. Og efter min mening ikke nødvendigvis et særligt godt billede. Jeg synes, der er flere problemer. Det ene er, at himlen er udbrændt. Flyene står ikke helt i den flotte farve, man fornemmede, da man var til showet. En kraftig rød farve. De virker også en smule kontrastløs. Og forgrunden hernede med græsset virker en smule farveløst og kedeligt. Et billede, som i hvert fald trænger til en lidt redigering, hvis det skal fremstå mere spændende. Så lad os prøve at se, hvad jeg har gjort ved billedet. Billedet er nu åbent i Lightroom, og ligger som sagt det ligger som en RAW-fil. Og jeg vil nu prøve at tage nogle af de værktøjer frem, jeg har brugt til at redigere billedet med. Fjerner lige nogle menuer, så vi kan få gjort billedet større. Det første værktøj, jeg vil gøre brug af, er det værktøj, der hedder Graduated Filter i Lightroom, og som ligger heroppe. Jeg klikker på filteret og nulstiller lige alle parametrene, så de står i 0 alle sammen. Det jeg vil bruge filteret til, det er, at jeg vil trække eksponeringen ned, cirka 3 blænder ned. Så jeg skriver -3, og det vil jeg gøre for at prøve at få detaljer frem i himlen. Jeg trækker nu musen op i toppen af billedet og hiver simpelthen, mens jeg holder musetasten ned igennem billedet, og man kan nu se filterets effekt begynde at virke i billedet. Jeg trækker det hertil, og allerede nu kan man se, at jeg får flere detaljer frem i skyerne. Hvis man synes, at det er for lidt eller for meget, kan man efterfølgende gå ind og efterjustere på det. Og jeg tror, jeg vil ligge sådan cirkus her omkring. Allerede nu kan man se, at i området oppe i skyerne før, hvor der overhovedet ikke var nogen information, har man nu trukket noget information frem. Inden jeg sådan går videre til de næste områder, så vil jeg prøve at rette en ting, jeg synes. Skyerne er blevet en lille smule for blå nu, så for at undgå det, så vil jeg prøve at gøre dem sort-hvid. Og det vil sige, at nu går jeg ind og bruger et andet værktøj, Adjustment Brush. Klikker på den. Den har i virkeligheden stort set de samme egenskaber. Justeringer man kan ændre på. Exposure, brightness, kontrast, saturation, clarity, sharpness og color. Og her går jeg ind og piller alt farver ud. Og så giver jeg 100% clarity. Clarity har sådan en evne til at øge kontrasten og øge skarpheden, så den giver jeg 100% på. Lidt længere nede kan man i size stille, hvor stort et område ens børste eller pensel skal have, men jeg nøjes her omkring med 15. Jeg kan køre et par gange frem og tilbage. Så nu tager jeg min brush op i billedet, og så begynder jeg at male skyerne sort-hvide i virkeligheden. Og det kan man se med det samme her. Pas på, at jeg ikke kommer for langt så jeg også piller farverne ud af flyene. Og jeg har nu fjernet farven fra skyerne og slipper af med den lidt blålige farve. Det næste jeg vil gøre, det er at prøve at tilføje skyerne endnu mere kontrast, eller fremhæve dem, så de står endnu tydeligere. Og jeg havde max clarity på før, så den kan jeg ikke bruge igen. Men det man kan gøre, det er, at man i virkeligheden kan male endnu et lag med 100% ovenpå. Og eventuelt prøve at tilføje noget kontrast. Så det prøver jeg. Jeg klikker på Adjustment Brush igen, og en gang til. Og jeg har ikke længere behov for, at den fjerner farven, for det har den allerede gjort. Så den sætter jeg til 0. Lægger clarity på igen til 100%, eller værdi 100 max. Og prøver for eksempel at lægge 50 på i kontrast. Når man maler med det, kan man jo altid efterjustere bagefter, så det, hvis 50 viser sig at være for meget, så kan jeg sænke det bagefter. Så nu maler jeg endnu en gang, og nu kan man rigtig se, at nu begynder skyerne at træde frem og være mere dramatiske.
Vi kan lige prøve at ændre kontrasten endnu mere på dem, og se, nu træder de rigtig frem i billedet. Og hvis man er lidt i tvivl om eksponeringen kan tåle at komme ned til, nu kan man begynde at se, hvor jeg i virkeligheden har justeret, så det er ikke måden at få dem endnu mere tydeligt på. Så hvis man eventuelt vil have dem endnu tydeligere igen, så er det i virkeligheden at køre endnu en gang med brush'en henover i et nyt lag, og det kan man så se her. Nu er de i hvert fald meget tydelige. Så vil jeg i virkeligheden ikke arbejde mere med skyerne, men arbejde ned med forgrunden, det grønne græs her og landingsbanen foran. Og her vil jeg igen gøre brug af det graduated filter, hvor jeg i modsætning til skyerne dæmpede eksponeringen, så får jeg lyst til her at prøve at hæve eksponeringen, så det i virkeligheden bliver lidt hvidt, ligesom skyerne, den ramme, der er heroppe omkring skyerne. Så jeg siger for eksempel plus 3, 3 blender i eksponering, og stiller lige resten i 0. Og så trækker jeg mit filter op fra bunden af billedet og ind over. Og nu kan man se, nu bliver græsset i virkeligheden voldsomt overeksponeret. Og det er jo i virkeligheden min tanke ved at bruge filteret. Jeg trækker det lidt over tasken, det gør selvfølgelig, at tasken bliver lidt for lys, men det kan jeg prøve at redde senere hen. Det meste, nu begynder jeg at få det hvide, men i virkeligheden måske ikke nok, så jeg kan prøve at se, om jeg kan tillade mig at hæve endnu mere. Og jeg ender her på 3, hvor vi startede. Jeg får nu nogle områder under flyet og omkring tasken, som ikke bliver helt hvide. Og der vil jeg gå ind, i stedet for at bruge graduate filter, bruge adjustment brush. Den kan jeg på samme måde sige plus 3 til, men nu kan jeg simpelthen male områderne ud. Sådan så jeg i virkeligheden voldsomt tvinger billedet ud i at blive overeksponeret. Jeg gemmer en lille smule af blomsterne, som man måske kunne fornemme lidt af, hvor de har stået henne, hvor tasken har stået henne. Prøv at trække den lidt ned og se, hvor meget der skal til. Jeg tror, vi 3 passer fint. På samme måde får jeg nu et område ind under græsset, som jeg godt vil have også bliver overeksponeret, men uden at det går for meget ud over flyene. Det kan ikke undgås, at jeg kommer til at ramme hjulene og underdelen af flyet, men det kan jeg prøve at vise, hvordan jeg bagefter prøver at ændre lidt på alligevel. Så jeg trækker lidt op for at få det lidt af det hvide væk. Kom lige til at gøre det forkert. Jeg tager lige igen. Siger for eksempel plus 2, prøver at starte med. Og trækker lidt op under flyet der. Og lidt der for at få også at sløre det i virkeligheden deroppe under. Der er der lidt også der. Jeg gør det simpelthen i virkeligheden blødt, og de her værktøjer, især adjustment brush, de er sådan rimelig lette. De er rimelig bløde.